Forestil dig, at du hedder Mayumi. Du er 16 år og bor i en lille landsby højt op i Andesbjergene i Peru. Hver morgen vågner du klokken 5, inden solen står op, for at hente vand til din familie. Du går flere kilometer med en tung spand i hånden og passerer stejle klipper og støvede stier. Vandet du henter er ikke engang rent, men det er det eneste I har. Du ved, at det kan gøre din lillebror syg. Det er allerede sket før. Men hvad kan du gøre? Uden vand kan I hverken lave mad, drikke eller vaske jer. For mange af os virker det som noget fra en anden verden, men det er virkeligheden for millioner af mennesker i lande som Peru, og det bliver kun værre. Vand er den vigtigste ressource for vores liv her på jorden, men at sikre rent vand til alle bliver et af de største globale udfordringer i fremtiden. Vores liv afhænger af adgang til rent drikkevand, men vi har også brug for vand til vores afgrøder for at producere mad, og vi har brug for vand til at bade og vaske hænder. Men det er ikke alle, der har adgang til sådan en basal ting. Hele 40% af verdens befolkning lever med helt eller delvis vandmangel. Det kaldes vandstress, og det allerede høje tal forventes at stige i takt med den globale opvarmning. For eksempel i et land som Peru er det kun 50% af befolkningen, der har adgang til rent drikkevand. Det er især landdistrikterne i Andesbjergene og Amazonasjunglen, der mangler rent drikkevand. Byområder som Lima, der ligger i en tør ørken, kæmper også med vandstress. Især i de fattigste kvarterer. Det skyldes ofte dårlig infrastruktur og stor ulighed mellem rige og fattige områder. Vandmanglen i Peru kan forklares gennem både klima og geografi. Landet ligger tæt på ækvator i den tropiske zone, hvor varmen konstant er høj. Det betyder, at mere vand fordamper, og der er færre ferskvandsressourcer til rådighed. Samtidig skaber passatvindene fra øst varm luft, som bevæger sig mod Perus kyst. Her bliver luften kølet af Humboldt-strømmen, en kold havstrøm, der stopper regndannelsen. Resultatet er en knastør kyst, mens regnen i stedet falder i store mængder over Amazonas. Ifølge FN-forbundet er vejret også blevet påvirket med en normal El Niño, der er et vejrfænomen, der kommer hvert andet til 7. år, men har været til stede i sådan en grad, at varmen ikke kan slippe væk igen. Men som om situationen ikke kunne være svær nok, har klimaforandringer forværret det hele. De gletsjere, som traditionelt har været Perus naturlige vandtårne, smelter hurtigere end nogensinde før. Det betyder, at vandforsyningen fra gletsjerne svinder år for år. Derudover er regnen blevet uforudsigelig. Nogle steder regner det slet ikke, mens andre steder kæmper med oversvømmelser, der forurener vandkilderne. Kun halvdelen af befolkningen har adgang til rent drikkevand, og de fattigste rammes hårdest. Ligesom Mayumi bruger mange børn og unge deres dage på at hente vand, i stedet for at gå i skole eller lege med venner. Nu tænker I sikkert, hvad har det med os at gøre? Selvom det virker som om problemet er langt væk fra os i Danmark, er det et globalt problem. Vandmangel påvirker verdens fødevaresikkerhed, øger migration og skaber sociale konflikter. Hvis vi ikke hjælper med at løse det, kan konsekvenserne ramme os alle. Det kræver en fælles indsats at sikre rent vand til alle, både i Peru og resten af verden. Men manglen på rent vand er ikke bare irriterende. Den er direkte livsfarlig. Når der ikke er rent vand, ender folk med at drikke det, de kan finde, og det fører til mange sygdomme. Både diarré, kolera og parasitter rammer især børn. De bliver syge, mister skolegang og får svært ved at udvikle sig normalt. Som om det ikke var nok, bliver familierne også økonomisk hårdt ramt. Når man bruger det meste af sin dag på enten at hente vand eller finde penge til medicin, er der ikke meget tilbage til at bygge en bedre fremtid. FN's verdensmål nummer 6 handler om at sikre rent vand og sanitet til alle. Det er afgørende for Peru, hvor initiativer allerede arbejder på at skabe bedre løsninger. Fra at bygge vandrensningsanlæg til at uddanne lokalbefolkningen i, hvordan man passer de ressourcer, der er tilbage. Hvis vi når målene inden 2030, kan det gøre en kæmpe forskel for unge som Mayumi og deres familier.